Juleteamet for udsatte i Randers og omegn trodsede regnen og varsel om storm for at kunne julehygge for en stor skare børn og voksne den første søndag i advent. Så må lige have filmen, ja? Er du klar, Nissefar? Ja. Nu. Hej. Det bliver ret dejligt. Så, Rasmus, får du ikke vælge oveni? Så, nu falder det, Byggemand Bob. Så. Nu. Kan du gå med den, skal? Ja. Nu skal vi lige prøve at se her. Det var lige så. Det laver jord. Jeg tager ned i bunden, så tager I på hver sin side af juletræet, det godt? Godt. Jeg kan ikke komme forbi på det. Skal jeg tage saven for dig? Ja tak, det må du gerne. Jeg kan Det er ikke mere komme for forbi uren. på det næste juletræ. Så, nu løfter jeg. Jeg kan ikke løfte. Sådan. Jeg kan ikke se vej. Det er op. Så følger I bare Niller. Jeg kan se, fordi jeg... Det er godt. Jeg kan se, fordi jeg kigger. Så skal du trække det her.
Jeg kommer nu. Ellers siger jeg en gang for mig, ikke en gang for mig. Så. Jamen, vi synes jo, at alle de har ret til en rigtig god traditionel dansk jul. Om alle de juletræer, vi har, så hvorfor kan man ikke sponsere lidt til dem, som ikke lige har mulighed for at købe et af de her pæne juletræer. Så vi skal da helt klart have et flot juletræ frem i alle hjem, og selvfølgelig skal det sponseres, det er helt klart. Og dansk juletræ, det er jo en tradition, der går tilbage til 1750'erne, hvor de første de begyndte at komme ind i stuerne, og det har vi jo taget til os fuldstændig. Og en jul uden juletræ, og med alle børn omkring os, det er ikke en rigtig jul. Så derfor skal vi selvfølgelig sponsere et juletræ til dem, der har brug for det. Men ham der spiser ikke løfter Vi løfter det, når vi har sagt glædelig jul. Vi siger 1, 2, 3 og glædelig jul alle sammen. Og så løfter I. Er I klar? 1, 2, 3. Glædelig jul! Kom op, Smiley. Kom nu. Kom så. Og hvad er et juletræ ude i stjernen? Skal vi starte med stjernen, eller skal vi starte med lyset? Så er juletræ. Danser rundt lidt rigtigt. Sådan. Hvis far han
Asler. Fortæl. 1, 2, 3. Ja, den er skrevet. Nissefar, vi tæller til 3 og siger glædelig jul, okay? Ja. Nå. Så. 1, 2, 3. Glædelig jul! Hvor bliver der? En julepakke med prikker.